Hej, og velkommen til en ny film her på Henrik Ludvigsens YouTube-kanal. I den her film vil jeg fortælle om Nikolaj den anden af Rusland. Nikolaj den anden af Rusland, han var den sidste kongelige, der har levet i Rusland. Han blev 50 år gammel, og han var søn af zar Alexander den 3., og hans mor hed Maria. Han var meget religiøs, og han var gift med den tyske prinsesse Alexandra af Hessen, og de fik fire børn, Olga, Tatja, Maria og Anastasia. De prøvede at få en dreng, men det lykkedes ikke for dem at få en dreng, så arvingen, der kom ingen arving til de kongelige i Rusland. Alexander den Store var også en stor skikkelse i Rusland. Men for at komme tilbage til Nikolaj den anden af Rusland, vil jeg fortælle om, da Nikolaj den anden blev myrdet, og han blev myrdet ved et attentatforsøg, da revolutionen i Rusland brød ud, februarrevolutionen, og det er der, hvor Lenin han overtager magten i Rusland, og hvor Nikolaj den anden han bliver myrdet. Så siden Nikolaj den anden af Rusland, der har Rusland aldrig nogensinde haft en kongelig. De har kun haft en præsident, og derudover så har de haft en premierminister, som ikke er så kendt som præsident, men han er også en del af regeringen.